Fortsættelsen følger. Da, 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 da. Jeg kommer nu, min kære. De skal nok gå alle sammen. Vores bedste mand skal nok klare det. Jeg ser det. Det er godt. Ja, hvad er der sket, og hvad? Goddag. Det er hos politiet. Jeg vil desværre gerne meddele, at deres søn kl. 7:30 i aftes døde i en skudepisode med en mand. Hvad? En meget efterrygtet mand. Hvad? Marianne, hvem var det? Og hvad sagde de? Politiet. Jeg vidste også. Han er død. Hvor søn? Nej! Jeg kan ikke klare det mere. Marianne! Og de levede ulykkeligt til deres dages ende. Slut!